Martina Thorn, velkommen til Odense. Tak for det. Du kommer fra Aarhus United og har netop underskrevet en 2-årig kontrakt med Odense Håndbold. Hvordan kan det være, at det blev Odense Håndbold, der var næste stop på din rejse? Jamen, det var ikke et så svært valg. Det er jo en topklubb i Danmark og ute i Europa med en masse gode spillere, så det var ikke så svært. Og du kommer jo som meget rutineret og erfaren målmand og skal til at danne målmandsstue med Altea Reinhardt. Hvordan ser du frem til det samarbejde? Jamen, det gør jeg virkelig. Altea er en virkelig god målmand. Jeg tror, at vi kan blive en god duo sammen. Hun har ju oss lite rutiner, men där kommer jag in och har någon fler år i nacken. Så jag hoppas att vi kan stå gott sammen. Vad är dina önskar eller dina ambitioner med uppehållet här i Odense Håndbold? Ja, men det är självklart att vinna en massa kamper, vinna någon pokaler och mästerskaper, men oss personligen utvecklas som målvakt och bli en duktigare handbollsspelare. Har du någon plan om eller önskar om måske att ska tillbaka på A-landsholdet, ja, i forbindelse med opholdet her i Odense Håndbold? Ja, men det har jeg jo selvfølgelig. Det er mitt mål å komme der tilbake til landsholdet, og det tror jeg kan forhåpentlig bli litt nærmere med å spille her. Ja, tusen takk. Og igen velkommen til Odense Håndbold. Ja. Vi gleder oss til å se dig på banen tak til efteråret. Det.